Oh my god, Ariana Grande i Fortnite. Og jeg har allerede købt skinnet. Jeg er lige snydt på forhånd. Hvorfor sidder mit hår sådan her? Hup. Det strider stadig ikke. Det må... Nå. Ja. Det... Ja, stærkt. Og den eneste grund til, at jeg købte det sådan rigtigt. Jeg synes, udstyret er meget fedt. Skinnet det er også okay. Men jeg synes, den er hersede. Wait, what? Member benefit. Jeg har da fået mit skin. Ah, en paraply. Ah. Og en loading screen. Og... Banner-ikon. Okay. Men var det ikke den der, man skulle få? Wait. Og det er en anden. Der bare ligner. Ah. Den er meget fin. Jamen, nu bruger jeg slet den her i dag. Fordi jeg har købt det herinde med kode kønne. Hashtag reklame. Jeg ved ikke, om man skal sige det eller ej. Jeg kan stadig finde ordentligt det, men nu siger jeg det alligevel. Og det er altså et okay skin faktisk. Jeg er ikke regnet med det. Jeg er ikke stor Ariana Grande fan overhovedet. Jeg så hende. Jeg er jo mindre i sådan noget på Nickelodeon, der hed Victorious, tror jeg. Jeg synes, det var meget sjovt. Men ja, ja, whatever. Sådan her. Men jeg hører ikke noget af hendes musik. Jeg kan ikke nævne nogen af hendes sange. Udover at der er en julesang, jeg husker en sang. Der var meget i radioen. Noget hedder Santa Tell Me, tror jeg. Ved jeg ikke det? Men jeg kan ikke nævne nogen af hendes andre sange. Jeg kan sikkert godt, hvis jeg hører dem, så kan jeg sikkert godt sådan med eller sådan noget. Men jeg kan ikke navne på dem. Det kan jeg ikke. Men jeg har simpelthen to styles, man kan se, den skifter lidt rundt her. Ganske fint. Og så er der et her sødt backbling, der bare viber. Den er så cute. Piggy Smalls. Og så er der en pickaxe. Også med to styles. Den skifter der. Ja. Glider. Par vinger. Meget majestætisk ud. Ja. En fin emote. Der er et traversal. Og så noget, der ikke er med. Men som jeg også har købt. Den er det mest set, men man får det ikke i den der... Det er sådan en rap. Matcher lidt til. Så. Hvordan ser det egentlig ud på? Nu er lidt nysgerrig. Her. Edit style. Okay, det er næsten det samme som den anden der. Disco. Tror jeg. Jeg fandt den! Ja, altså man kan også se, det er egentlig bare det samme. Prøv at se, så ved jeg faktisk ikke, hvor jeg købte den. Prøv ikke at have det lille af med, måske. Ej, den er lidt lysere. Men... Ja, okay. Og så er der koncert snart. Jeg kan ikke huske, når det er. Men det, igen, hvis jeg må optage det, så lægger jeg det ud. Hvis jeg ikke må, så må jeg nøjes med det. Så ja, lad os bare komme ind og spille. Jeg kan fortælle, at Ariana Grande, hun kostede 2.000. Ja, jeg har købt den. Ah, okay. Ja. Fucking dyre kælling, mand. Yeah. Jeg er nødt til at købe den der starterpack der, som ikke er en starterpack, men hvad hedder det? Hvor man får 600 V-Bucks til 24. Hedder det ikke starterpacks? Jeg kan ikke huske, hvad der var starterpacken den her gang. Det var en eller anden grim pige. Med hvid hår og orange briller. Og nå, hende med skumfidushåret. Det kan være, det er hende. Jeg ved ikke, hvilket skumfidus du spiser, men okay. Men sådan, du kan se dem sådan, altså... Nej, bare nej. Jo, prøv lige... Nej. Hvad hedder hun? Dizzy. Der. Og så prøv at vende hende rundt. Nogen som ryggen til. Det ligner skumf... Nu må du holde. Det ligner skumfiduse. Yeah. Jeg er gået all in. Ja, jeg havde ikke råd til all in. Den passer også meget godt til den der. Den er faktisk pæn. Ja, den er så pæsigt. Altså... Den er fucking stor, den er fucking grande. Den er fucking grande. Men jeg var vild med glideren. Åh, den er lidt sur, ikke? Du forstod slet ikke min joke. Wow. Shit, hun der glider og trusser på. Holy shit. Hvor fanden, altså hendes hestehale, den går ned og røg hendes fødder for helvede. Ej, næsten. Den er så lidt lang. I mit knæhæsene. Ja, men det er fra den vinkel, når man glidede sådan, så sådan. Hvis den var sådan reaktiv, den danser endnu mere, når man lige måtte. Gør den ikke det? Den ligger bare, ligesom den plejer. Nå. Ja, det er faktisk rigtigt. Den burde være reaktiv. Ja. Hvad der er summer? Og det er den der. Det er bare en eller anden fiende. Nej, det er sådan nogle, de der, man kan sådan få et boost på. Der er sådan nogle runde cirkler. De siger zoom, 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 zoom. Zoom, zoom, zoom. God ud. Oh, fuck. Ej, men jeg prøver lige at snipe Mario Kart. Det er så stille, det er misset. Jeg er ramt. Okay, jeg klarer en challenge. Billy, nej. Well. Yeah. Jack, oh my god. Han er ramt. Ja. Fuck, du er langt væk, mand. Men jeg sagde jo, man glider mega højt. Jamen. Jeg har ikke nogen shotgun. Hvorfor glider du væk fra mig? Åh, nej. Ham den 100, og så guldtøsen her laver krop meget.
Nok en anden. Åh, det var ikke, jamen, det var ikke hende. Hun er nok død. Hey. Tak. Prøv da også lige til. En shotgun, den skader jo ingenting. Åh, Hvad er det? Det er sådan en ny en. What? Lige se. Det jinxer altid ting, jeg siger. Men... What the fuck? What? Det er nok først, at han danser med Ariana Grande, eller laver mad sammen med Ariana Grande, faktisk. Og oh, endda med to Ariana Grandes. Oh shit, jeg kom til at danse. Fuck. Hallo, fuck, jeg danser. Ja. Nok hende her. Ja, det er hende oven på mig. Hun går over på dig nu. Hit it. Oh. Hun har 1 HP. Oh. Wow, wow, wow. 1 HP. What the fuck? Han er okay, jeg vil ikke forstå. Oh. Nakker en med 1 HP, og så begynder han. Kom ind fra en third party og nakker en med 1 HP, og så begynder han bare et eller andet. Okay. Ja, jeg må se på skinnet. Det er så tryhardskin, er det ikke det? Ja, det er semi-historie. Det er forholdsvis nyt, men jo. Nå, okay. Det ligner bare et rigtigt tryhardskin. Det er sådan med det bat der. Hej. Hej. Isen ligger bare stadig på viber. Den har det fint. Den chiller. Wow. Det er det, min baby siger. Wow. Er det ikke også Ariana Grande, der lavede det? Jo, det er det. Vil du nok, hvor du fik det? Ja, jeg ved. Cracked. Nok. Har med sløbkanonen. Er nogen på mig? Er nogen på at tage min baby? Ja, han er også på mig. Han har en big pump. Han har 1-2 på 1. Ja, de er der kun. Fedt. Nu kommer han tilbage også. De har begge to big pumps, dem her. Og 1 HP også. De har begge to 1 HP flere gange nu. Ej, åh, åh nej! Se. Det skal jeg i hvert fald. Er ikke nogen, der skyder sig med en, hun ikke gør lige. Ej. Wow. Dodged. Dodged. Ja, ingen idé om, når den ikke rammer. Der er nogen her. Lige hvad sød ved Ariana her. Oh, we are not one day. Oh. Hun har gjort verden et bedre sted. Fed big pump. 34, let's go. What the fuck? Hun har gjort mig ondt. Hun gjorde mig meget ondt. Jeg ramte til 9 i hovedet. Wow, wow, wow. Oh. Bro. Den der reboot over på et spil. Bare rolig, Billy. Jeg sender dig ind. Wow, wow, wow. Kujo. Tak. 10-10. Jeg troede faktisk, det var en skraldespand. Det var deres første søde lige. Det var en kæld, den gør. Er jeg venlig i dag? Ja. What? Nej, jeg prøver at lege med den her, men... Jeg sparer den kilsen. Gør jeg make it? Hvad sker der, hvis jeg... Wait. What? Wait, hvor den anden? Åh nej, der er en UFO. Team OB, en drøm. Nå, har du make it mere? Ja! Har du? Du går min drug dealer, mens jeg var... Ja, det er bare rundt med en bil. Ui, du har da skiftet outfit. Hvad for noget? Det var altså en NPC over, der har skiftet outfit. Hvad er det? Det er Joey, og nu er en kvinde. Joey and the Juice? Ja. Det har jeg aldrig smagt. Nej, heller ikke. Det ser ikke så lækkert ud. Godt vis, synes jeg. Men dem, der laver dem, ser lidt krydden. Det kan så godt. Det skal jeg ikke. Det skal jo i hvert fald, som de kunne jobbe det. Nå, what? En ting? Ja, jeg regler på, hvordan man skal syge ud. Holy shit. Yep. Derfor gider jeg ikke støtte dem overhovedet. Det kan jeg godt forstå. Og som jeg ser garanteret job, der er man altså... Nå. Ja, prøv lige at... Kan man sende... Hvis du nu skyder den her, ikke? Og jeg så bare sender den. Så langt. Det er sgu da fucking tight. What? Det er hernede.
kunne lige stoppe med det der eventuelt. Det går en anden. Og så skal jeg ikke spise dig jo. Jo, hun døde. Det var mig, det skulle jeg gøre. Skal I se noget? Nej. Jeg får lige på min mini, og oh, fuck. Nej, nej, vi var inde i stæren. Åh. Oh. Oh, hvorfor hun lige HP? Jamen altså. Hvorfor er der folk, der har big pumps hele tiden? What? Ja, det ved jeg da heller ikke. Hvor og der er sådan en third party, der kommer med big pumps. Oh my fucking god. Nice. Oh, daddy. Daddy. Der kommer der en UFO. Let's... Der er det nu. Jo, det er mod os. Jo, det er det. Ah! Jeg følger, at det er det. Den bygger... Unlike back. Yes. Nå, spiller. Nå, det er din. Ja. Rare porn tech. Pink fluffy unicorn dancing in the rainbow. Jeg kan få den AK. Der er slet ikke nogen land i den her del. Det tror jeg ikke. Det er faktisk ikke nok. Det kan vi godt bruge. Fred og ro. Holy shit. Fred og ro. Nu har jeg ikke min guld. Ja, nej, jeg er ikke guld. Nej, jeg har lige brugt det ikke. Nu har jeg 53. Big pumper eller hvad? Mega big pumper og little scar. Ah. Og lige... Holy shit. Au. Det koster så lige 1500 guld. Nu forventer jeg, at vi vinder. Hvis vi ikke vinder nu, så bliver vi fucking sur. Ja, det kan ofte. Jeg laver den dernede. Flop. Laver hvad? Den er... Hvorfor skal jeg? Hvorfor fanden gør den? Okay, super. Artefakt der. Åh. Oh. Oh gud. Oh god. What the fuck? Den ene er bare sygt low. Nej. Det var ikke ham der. Og det er fordi, der er to hold. De andre er de... Hvor sammen er skyld nu? Nu skylder helt op. Og det er næsten, det er næsten. Åh, Anna. Ingen grund til panik. Ingen grund. Ej, en guldbomb. Er det altså cheat, det der med, at man kan bygge ind i den? Ja. Og så er der nogen, man ikke kan bygge i nærheden. Altså, det giver halv mening. Præcis. Hvad fuck, hvorfor lander de væk på mig lige pludselig så? Nå, jeg er bare så. Ja. Oh, fuck, hun lækker. Nej, så lækker hun i. What er det for tidspunkt at lægge på? Mate, du kan ikke bruge den på den der. Hvis det ikke virker første gang, så er det virker 12. gang. Man ved det aldrig. Jeg kan mærke, at det er the one. Nej, the one var da jeg havde min guldpump. Jeg waste alt det guld. Jeg får nogle minis. Det er træls, jeg skyder ham, når han har bygget en væg. Men det er egentlig nok kun... Nej, ja, det er nok bare en, jeg skal gøre den. Ja. Hvad er det? Det er tækker. Åh, hun faldt ned. Fuck, hun lagde den. Fuck. Og hun cracked også før. Og hun skulle lagde igen. Hør mig. Hvis det er renegade, så ja, jeg kunne. Ja. Der er ingen match. Vi satte sig. Hvad fuck er det her på ryggen? En gris. Nej, der har du ikke. Hvor er en bombe? Hvad er en suicidal, mand? Holy shit. Det ser da ikke specielt pænt ud til dit outfit, det der. Nej. Wait, der var et eller andet på min... Wait. Nå, det er sådan en quest. Får man den på? Ah. Disable. Okay. Kan du sidde i den her en? Jamt. Wow. Wow. Vi går this way. Yes. Hen til dem og mine venner. De sniper efter os. Ja, mine venner er langt væk. Hvor er ikke dem? Hvor kan vi snipe hende? Jeg har ingen idé. Okay, der er sådan en ting her. Kan jeg skyde op i den? What? Oh, yeah! Yeah! Wait, jeg kan ikke... Nå, den er der. Åh, det går vel skud af den nu. Jeg blev angrebet af hule. Det er ulve. Cracket den anden. Nice. Oh. Kæft, de har været træt så længe, mand. Ah. Jeg smider den her dumme gun. Jeg er ikke kæft med at bruge den. Okay. Oh. Det er vores match. Yeah, please, at der er match.
Fucking ill. Har du lige på lidt af det her, så har du nok lige lidt. Jeg har også, altså jeg havde 500 tilbage, men det var... Jo, men jeg har 807. Okay. Der er en sniper, han måske er en legendary. Jeg vil godt tage, men det gør ikke så meget forskel. Og jeg kunne ramme headshots alligevel. Øj, der er noget! Vi skal derned! Ja. Nice. Jeg er ude i zonen med dig. Ja, det er godt, du synes, at jeg er ude. Let's go! Det var meget tid! Var det den her, jeg kaldte i starten, at det var the one? Det var det måske. Easy call, easy life. Ja. Holy shit, det er så skuffet. Ja, det må du da for meget at sige. Så kan jeg lægge mere. Jeg kan ofte. Men Small Piggies, han har det godt. Hvad hedder den? Pixie Small... Hvad hedder den? Jeg ved ikke, men han har det. Ja.